I denne film skal vi se på, hvordan høfter virker. Vi tager udgangspunkt i en høfte op ved Thyborøn på den jyske vestkyst. Her ses et billede af den høftegruppe, som vi tager udgangspunkt i. Vi kan se, at fra højre i billedet til venstre i billedet går den kystnære strøm. Det kan vi se, fordi høfterne, som den i forgrunden, opsamler sand på den ene side, og det mangler så på den anden side. Og her kan vi se, at det opsamles på den højre side, den såkaldte lu-side af høften. Så sandtransporten går fra højre mod venstre i billedet. Imellem disse høfter har vi igennem rigtig mange år målt havbundens bevægelser op. Høfterne blev lavet en gang i sidste århundrede, endda i forrige århundrede, for at standse kysttilbagerykningen. Og vi tager udgangspunkt i den første måling, vi har målt i år 1900. Ud af x-aksen øverst oppe ser vi afstanden fra et punkt inde i land i meter. Og dybderne ser vi ned ad y-aksen. Og vi kan se, at kystlinjen i år 1900, hvor at opmålingen med den røde linje herfra, var i afstand ca. 1250 meter fra punktet. Og vi kan se, at yderst ude er der cirka knap 10 meter dybt. Den næste opmåling fra 1925 viser, at kysten er rykket lidt tilbage. Samtidig med er der langt ude blevet dybere, tættere på land, og den revle, der før var i afstand 1500, er nu blevet væsentligt mindre, og det vil sige, at der er blevet dybere over den, og den ligger i afstand 1450. Den næste opmåling er fra 1955, og der kan vi se, at kysttilbagerykningen stadig er foregående, og at der stadigvæk bliver dybere ude foran, og nu er revlen næsten væk. Den sidste opmåling med kun høftebeskyttelsen derude er fra 1980, og der kan vi se, at kysten rykker stadig tilbage. Der sker stadigvæk en fordybelse foran selve kysten. Og da man nåede omkring 1980, der kom der en meget kraftig orkan i 81, som gjorde, at man sagde, kystbeskyttelse på det her sted ved hjælp af høfter er ikke nok. Det reducerer kun tilbagerykningen, og det forårsager en forstejling. For hvis man prøver at se på profilet fra år 1900 til år 1980, kan vi se det billede, som jeg lige har omtalt. Altså, at kystens profil fra 9 meters dybde til kystlinjen var i år 1900 her. I år 1980 var det her. Så den udvikling, der er sket med kun høftebeskyttelse, kan ses sådan her. Altså kun en reduktion af kysttilbagerykningen inde på stranden, ikke en standsning. Og der er sket en forstejling, og samtidig har høften forårsaget en læsidig erosion nedstrøms. Efter 1981-orkanen blev der lavet en fællesaftale om kystbeskyttelse, hvor den primære indsats nu er at supplere med sandfodring. Og her kan vi se effekten siden 1980, at vi har formået at rykke kystlinjen frem og fastholde profilet, så der ingen forstejling sker. Hvis I vil læse mere eller høre mere, kan I gå ind på www.kyst.dk.